der får den derude. Også søn af en tidligere Viborg-spiller. Der er de lokale drenge, netop her, Anton Gej. Skal han tage tilbageløb over for Oliver Sørensen. Den vinder midtjyske Oliver Sørensen. Drejer. Isaksen kalder på den hele over i det bagerste del af straffesparksfeltet. Anders Drejer. Og så i Kabar. Ja, det er i virkeligheden. Udtalt skuffelse hos FC Midtjylland fans, da den første aflevering ikke rammer her, får de foræret muligheden for noget mere. Den rammer Chilufya heller ikke. Lars Friis var jo også i Midtjylland, da man lancerede Paul Unautio. Ja, det er sådan lidt en drøm om at kunne lave det samme som Unautio. Så Friis Park kører videre. Det er sidste år. På udebane OB. Vi må bare sige, at der er scoret mange mål. Under hans ledelse. Desværre på Midtjylland også i den forkerte ende. Mulighed her. Pione Sisto. Afslutning. Der klikker det. Det gør det blandt andet for Oliver Sørensen. Aflevering i dybden. Det er godt spil det her. Det bliver en lille smule spids. Og så spidsen ryger i sidenettet samtidig. Ved at stå og blive en lille smule passiv, men vi har gjort rigtig mange ting godt i første halvleg. Været angrebssøgende og hissig, og så det har været fint. Men vi skal selvfølgelig gøre det færdigt nu, og det bliver ikke. Godt venstreben, som vi også ser her. Han vender spillet godt. Sørensen over til Joel Andersson.